Hårpleje til vinteren. På et eller andet tidspunkt i kulden finder du ud af, at dit hår falder meget ud. De mest almindelige problemer er koldt og tørt hår. På dette tidspunkt gør du meget hårdt arbejde for at forhindre hårtab, tørhed og svækkelse. Pas godt på dit hår med de rigtige forebyggende foranstaltninger, og du vil opdage, at dit hår er blevet meget sundt og smukt. Nummer 1 skæg. Om vinteren akkumuleres ikke kun hvid sne, men også hvidt kraniumlag af skæl på vores kranie. I denne sæson er der risiko for skældende skæl på grund af kløe og mindre fugt i luften. Ifølge eksperter gør brugen af tørret tungbørn i denne sæson hårtilstand værre og værre. Påføring af varm olie, der er lav i blanding af citroner og olie, er en enkel og bedste måde at dæmme op for skældproblemet. Påfør det godt på hele hovedet og masser derefter i et par minutter. Nummer 2. Blødt og skinnende. Det er meget svært at få hoppende og silkeagtigt skinnende hår om vinteren. Tørt og sammenfibret hår er mere kedeligt og livløst. Honning kan være din ledsager for at forhindre dette problem. Kæm håret ordentligt. Løsn det og påfør honning på hårrødderne. Brug en badehætte. Lad det arbejde i 30 minutter og vask det derefter med varmt vand. I denne proces bliver håret ungt, skinnende og hoppende igen. Dette er den bedste måde at tage hår på i vinterhalvåret. Nummer 3. Den tørrede. Om vinteren er håret for det meste tørt. Parring af fugtigt hår er ikke den rigtige beslutning. Vådt hår er grundårsagen til hårproblemer, så gør ikke frisyrer, når håret er fugtigt og vådt. Lad dem tørre helt. Nummer 4. Balsam. Balsam låser overskydende fugt i håret i vintersæsonen, spiller en enorm rolle. Du kan tilføje balsamolie eller olivenolie til balsam for at få yderligere fordele. Efterlad en blanding af olie og balsam på håret i 15 minutter og derefter vaske det med lunkent vand. Nummer 5. Shampooing mindre bevarer fugtigheden. Shampoo fjerner også den essentielle olie i håret. Overdreven shampoo efterlader hårets naturlige olie. Påfør balsam håret hver gang efter shampooing. Inden du anvender shampoo på håret, skal du vaske håret med koldt vand for at undgå fugt i håret. Fugt forbliver i håret efter at have efterladt en lille smule balsam i håret. Nummer 6. Varmt niveau i luftfugter. Når udentemperaturen er højere eller lavere afhængigt af vejret end indendørstemperaturen, kan det skade din hud. Hår er også i denne tilstand, så høj luftfugtren eller klimaanlæggets temperatur afbalanceret, så der ikke er meget forskel i temperaturen. Dit hår vil være sundt,